Hvad så sammen, og velkommen til den her video. Inden den her video lige starter, skal jeg huske at sige, at den her video er betalt og sponsoreret af spillet Escape Room, og det er lavet af Identity Games, og ved du hvad lige her bag mig under juletræet? Der har jeg simpelthen, bam, spillet lige her. Det er den perfekte julegave. Tående juletræet. Det er, ligesom vi kender det, Escape Room. Hvis I ikke har prøvet det før, så er det jo det her med, at man er låst inde i et rum. Og så er det, man skal løse nogle gåder for ligesom at komme ud på en bestemt tid. Og det har de lavet som et spil, man kan have derhjemme og spille sammen med sin familie og sine kammerater. Mega cool, der er 4 forskellige spil hernede i, som man kan blandt andet gå ind på nettet og så downloade nogle nye gåder til. Det vil sige, at du kan ikke bare spille det her én gang, du kan spille det flere gange. Jeg får pakket spillet ud nu, og det her det er alt det, man får i pakken. Du får den her boks her, som er med til at tælle ned i forhold til de 60 minutter, man har at spille på. Man har de 4 forskellige slags spil her. Vi har blandt andet Prison Break-delen her, og vi har også en virusdel og en Nuclear Countdown. Man har de her nøgler her, som man også kan bruge undervejs. Der er en hel masse ting, man får med i det her spil her, som man ligesom bruger til at løse de her gåder med. Og jeg skal til noget familiefødselsdag her den 18. Så det er noget, jeg tænker mig at tage med, og så prøve med det her, og så ligesom få nogle timer til at gå med det. Så det er rigtig cool det her. Jeg vil gerne sige tusind tak til Escape Room spillet og Identity Games for at sponsorere den her video. Det er mega cool, fordi uden deres kan man sige medvirken i den video, så vil resten af videoen ikke kunne lade sig gøre. Så tusind tak til dem, og husk nu at få tjekket spillet ud. Det ligger inde på linket ned i beskrivelsen. I kan komme ind i BOD og så se spillet og købe det også. Mega fed julegave idé, og også noget, hvis man skal have noget sjovt spilleaften med gutterne engang, så er det også rigtig cool. Så i hvert fald, jeg håber, vi ses i min næste video. Jeg håber også, at I nåede den video. Tusind tak igen til Identity Games for at sponsorere den video her. Vi ses derude. Hej. Hvorfor hedder en update 1,000,000,005? FGS Open. Hvad fanden er det for noget? Er det der versuskort, der er syge? Hvad er der så vildt ved det kort, der er efter, ikke? Hvorfor er de så vilde? Det er da ikke, fordi de er sådan mega højt rated eller noget. Altså jo, de er god mega rating, men det er jo ikke, fordi de sådan er 99 eller andet sindssygt. De koster kassen. Hvorfor er det, de gør det? Men hvad, jeg skal på FIFA. Er der bare vildt update i dag? Se deres stats, dude. Fejl den nye sprit nye foot versus kampagne med særlig versus spillervalg. Så skal jeg lige bygge en trop-udfordring. Ja, okay. Nå, så skal der gerne være gode pakker i storen, ikke? Hvad fuck er det der? Fuck nogle whack promopakker, mand. Altså, hvad er det her for noget? De udløber. Nå. Så er det bare i gang. FIFA points, nej, kryptovaluter, ja, yeah, we are champ. Jeg lyder også helt vildt mærkeligt, vi er. Sådan, der er nogen, der har smidt popcorn i. Jo! Hehe. Syg. Åh. Oh. Nem indform lige der. Syg. Din gas. Så, der er ildebrand igen. Men det er ikke særlig vildt ildebrand. Hurra, Felix. Jo, endnu. Hvad sker der for så mange informs? Okay, chat, vi holder en køn lige nu. Inform i hver pakke. Er det ikke det, vi siger? Nogle af dem her, der er gemmeværd i det, så ikke sådan noget. Der var sgu godt, at han kunne gemme sig ham der. Ups. Det ved jeg ikke noget om. Så. Vi skal bede om god en. Holland. Vi begynder sat med at have mange kort chat. Men det er jo lortepakker der nu. Der er jo ikke engang 100 K-packs. Nu er det Kviksel pakke næste. Kæft, mand. Det er også bare smerten. Vent til klokken 20. Vi kommer klokken 20 og 21. Seriøst? Ja, hvad fanden er den bruger så lang tid på at opdatere butikken for? Nå, vi kører. Altså, vi skal bare køre alle. Altså, når vi har så mange coins, så kan vi så godt køre dem alle sammen igennem. Sammen, hvis der kommer flere promopacks så senere. Skal op dealer, når du åbner en, du får syge. Det gør. Stor grande, motherfucker, krukker! Ja, okay. Hjælp dig næsten. Altså, han er god ham der, eller hvad? Går du for lidt? Har jeg overhovedet fået noget godt, jeg lige pakker i åbnet chat? Hvorfor kommer der kun én ildebrand? Jeg har fået at vide, der skal komme 3, for det godt. Jo, sommer! 85 rated, what the fuck? Det er da sådan ret decent, er det ikke det? Lort! Ja, okay. Alt andet end walkout er lort. Ja, okay, vi sætter standarden højt. Jeg har også bare alle de spillere der i forvejen. Kom nu seriøst. Jeg skal bede om noget ordentligt. Det er ikke ordentligt det der. Okay. Chat, det er penge lige ud vinduet det her. Kom nu. Men ordentligt. Fuck, hvor der er ingen. USA, der er ikke nogen. USA, de kan jo ikke finde ud af at spille fodbold. Så dårligt. Så. Jeg ved bare, de andre pakker, vi kommer til at få, de endnu mere lort. Så hvis vi ikke får noget godt i dem her, så er vi doomed. Messi! Martin, hvordan er en 85 rated, ikke en walkout? Skal det være 86, eller hvad for er det en walkout? Lad det være med at åbne de der dårlige packs. Er det ikke fint nok? Så. Zee. Han ser fandme ikke tilfreds ud. Hvad siger I? Alt under 50k packs er skøjet. Jamen, jeg har lige fået at vide, at jeg skulle vente til klokken 19 i dag. Og nu får jeg at vide, at jeg skal vente til klokken 21.22. Altså, det er sådan. Hello, de der 35, er de bedre? Altså, vi kommer jo ikke igennem alle de coins her i dag alligevel.
Hvorfor skal de have... Hvorfor er de også dyre, dem her i FIFA points? De er billigere i coins. Nå, det er fordi, det ikke er en fuld spillerpakke, eller hvad? Jæger, den er sådan rimelig god, ikke? 4,5k for jæger. Ja, det er rimelig godt. De pakker her lort, mand. 12 sjen, der spiller deroppe efter. What the fuck? Jeg skulle have brugt ham der som spiller i FIFA 14. Hvorfor fanden er han træner nu? Det giver sgu ikke mere for ham. Jo, det er rigtigt. Den har vi ikke fået en walkout endnu, chat. Åh. Oh. Det er lige før, vi snart har alle piller i spillet. Alle piller? Alle piller i spillet? Okay. Nosepack. Come to Brazil, or Brazil will come to you. Har du fået noget godt? Absolut dog shit. Syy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 y
lige på en kort. Hold da. Jo, det er da godt, det der. Er det ikke godt? Nej. Det er da decent nok, det der. Nu synes jeg nok i negativ chat. Får de samme lorte spillere. Hele tiden. Altså, jeg overvejer sgu lidt, og så få... altså, er det det værd, chat? Hvornår siger man skal vente til? Hvis alle flammer tænder samtidig. Der tænder flammer næsten hver gang, kan de ikke bare tænde alle samtidig? Så er det glad. Leno, han skulle have... han er da decent nok, er han ikke det? Jo! Syy! Klokken 21 kommer der 125k packs. Jeg har godt nok lovet, at vi skulle afsted klokken... Ui! Mike er ikke her. Shit, du er også uheldig. Ja, er ikke det? Jo! Kom nu! Syy! Sådan der! Er det godt, det der? Er det godt, chat? Eller er det en lort en? Syy! Er det poop? Wow! Dude! Det er decent nok. Så er der ikke flere tilbage i den. Vi har 15 resterende af dem her. Jeg får fandme vej de samme spillere om og om igen. Yo! Går ham der for noget overhovedet? Fanden er hans køb nu pris så høj. Er det ikke bare en kviksel af det her næsten? Det var en god nok pakke, det der. Det var en worth it pack. Okay, de her, de ser ud til at være absolut garbage, de packs her. Men ikke helt. Kun til hans pris i kviksel af grunden af inform præcis. Vi åbner lige en mere, og så hopper vi ind og spiller en kamp i stedet for. Vi gider heller ikke til at bruge alle pointsene på, hvis de siger, det er lortepacks. Oh. My guys, Michael, kom nu lidt! Okay, ja, så chiller vi. Syy! Hvor er han score for noget? Det er sådan rimelig decent. Okay, så vi har snart brugt over halvdelen af coinsene. Jesus fucking Christ. Fing chilling. Nå, det var nok lige den sidste, den er. Nu skal vi lige ind og køre nogle mother effing games. En åben pakker. Jamen, er der pakker nu? Jo! Okay, så er der bare med åben amok. Holy shit! Kom nu! Fuck, der er mange. Der er sådan 100.000 igen lige. Ja, kom nu! Lort. Hvorfor? Oh my god. Jeg skal fikse alt der. Hvor mange skal man skynde sig? Er de virkelig solgt så hurtigt? Jo! Han er lort. Han er god. Hvad skal jeg med de her duplikæs, mand? Fuck, de forsvinder hurtigt, mand. Kom nu. Yo. Bro, de baited. ja. Der er ikke noget her, vel? Hvad er der ikke en skide? Hop på transferlisten med 84 plus. Alright. Lort. Jeg tror, at vi finder de der pakker heller ikke, men hvis vi skal alle 60k coins igennem, så er det fandme sindssygt. Trash. Kæft, det skal gå stærkt det her, mand. Rimelig trash det hele, ikke? Jo. Det når du ikke. Ej, men prøv at se, at nå så mange jeg kan. Ja, kom nu. Ui. Modric, han er da ikke helt dum, andet. Jeg kan det godt betale sig at kvikse eller dem der. Jeg skal bare skubbe så mange pakker som muligt. Kan blive JK i indenform, er det ikke rigtigt? Jeg kommer endnu en omgang kl. 21, så du ikke når det. Kom nu! Hummels, ham har jeg allerede. Hvad fanden skal jeg bruge det til? Bare ryk dem op. Hvad mener du? Ej, de er jo straight poop dem her. De fleste 83'er chat. Er det ikke det? Jeg har fået 90 plus yet. Det tror jeg ikke. Kom nu! Det er stadig lort af det. Nej, PSG!
Jo, Sergio Ramos, det er sgu da godt, det der, er det ikke det? Fuck, man. Jeg skulle min maler kom klokken fucking 7 i morges, mand. Ja. Muller! Hvor højere lå Torik mig på transferlisten? Jo, Ibra! Hvorfor fik jeg ham? Det kan være TV2-interviewet. Jo, kom nu! Er det ikke de nye kort, det der? Syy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 
er tilbage stadigvæk. Og vi har allerede brugt 20 core points. Det ser rimelig lovende ud, det her. Fucking Sergio Biscuits, mand. Hvad fanden skal jeg bruge det til? Trash. Sådan Sergio Biscuit der. Holy shit, dudes. Kom nu lidt. Trash. Sergio Biscuit. Ah, yes. En kiks. 5 walkouts i streg. Jamen, det er altså også nogle dyre pakker, det her, chat. Skal man så ikke også bede om det? Ja, ja, kom nu. Jo. Nå, jeg tror lige. Ja, okay. Hvordan ser syd om der? Han er sgu da rimelig sindssyg. Han havde jo bare allerede i forvejen. Lewandowski, ja, jeg troede lige, mand. Så bliver han bare hårdt debatet. Du pakker en hero for ham svensker. Fucking dog shit, dude. Mærk, du pakker en icon, er det en ting? Kom nu. Okay, Sterling. Han er sgu da rimelig chill. Rotten. Der var flere workouts i den. Der var det ikke det? Ham der på 87 der. Rotten ud med ham. Du kan ikke tage en mil, hvis du sælger de to nye kort der. Oj. Ikke kom og sige, han ikke er god, ham der, chat. Han må være god. Kom nu. Lort. Hvad kan man lort med 89, mand? Dude. Hvad er de der ratings lavet for, mand? Kan du lade med Kreuz, man bruger dine coins til at lave hold? Det her bliver vildt. Er det ikke rigtigt? Trash pack, mand. Trash pack. Jeg tjener Skies, chat. Jeg har brugt sådan 5.000 kroner på packs. Jeg har ikke tjent en skid, mand. Oj. Trans med ham. Altså, chat, kommer der vildere pakker kl. 21, eller skal vi bare prøve at køre alle dem her igennem? Ja. Møller igen. Møller B. Er det værd at vende på, Kreuz? Det er lidt bedre, men ikke meget. Ah, okay, så lad os bare speedrun dem her. Det ser ud til, at vi ikke får lov at få kørt alle coins igennem. Røg, var det en indenform? Uden 12, Borg. Ganske udmærket. Yo, Salah! Han må da være god for et eller andet, ikke det? Hvis folk skriver ved, er Salah god, eller hvad? Spaghetti. Maserati. Ja, når vi har brugt så mange coins som muligt. Når jeg tager min FIFA points bund, så går vi ind og bygger et maskinehold. Med de penge, vi nu engang har. Fuck, jeg kan få hummels mange gange, mand! Det var da sindssygt. Det var bare en kun duplicate pack. Nice, dude. Og de chiller med de pakker, kan jeg se. Oh! Pog! Er det ikke ved, det der? Eller er han ikke god? 91k? Yo, bing chilling. Du har selv alle dine walkouts, der burde du mindst have 500k. Får du den? Kom nu med noget syg. Det er jo politiet. Alexander Arnold. Should be Pog, yes. Først gå W. Chat, vi er sat med snart i bund. Det er snart ikke flere coins. Kom nu. Modric. Og inform de sådan nok. Har du fået noget godt? Jamen, jeg tror, vi har fået 2-3 af de der nye... team, der lige blev udgivet. De der Frozen. Ej, hvad fanden? Var det Frozen? Ja, det var ild. Garbage. Okay, 2 informs, det er måske fint nok. Man kan godt bruge 100.000 points mere. Det er fandme fuld hasard, så. Okay, nej, nu skal pakken ikke begynde at blive trash. Helt ærligt. Hasard, siger du? Hasard. Må godt lige komme ind i kampen en gang her. Oj. Jo. Nej. Okay, jeg troede lige. Dude. Big troll. Fuck, hvor er det nogle anti-spillere, man får. Jeg får bare sådan nogle helt random. Helt random informkort og sådan noget.
Sygt nok, vi er på 700k. Hvad sker der for det? Ej. Det er sådan alle info, hvis du pakker i kviksæt, men det er det, jeg mener. Fucking dum, mand. Fuck! Men det er da decent nok, det der chat. Skrald. Har jeg fået Mendy? Har jeg lige smidt ham på transfer, eller hvad? Og der er flere 4 points for den 25-årige chat. Gemt ham i klubben? Okay. Det var da alligevel imponerende, så hurtigt jeg kunne nå at bruge de penge. Men jeg har 750.000 coins nu. Ikke dårligt, ikke dårligt. Skal vi se, hvad vi fik? Okay. Vi fik et par stykker af de der nye kort der. Lige går igennem, hvad vi fik. Du pakkede Heroes svensker. Totalt i orden pakværk. Hvad sker der? Hvorfor kan jeg ikke gøre noget? Welcome to next generation consoles. Holy shit, this is garbage. Nice. En transferlisten. Okay, skal vi lige se, hvad har jeg her på? Jeg har lige fået alle de her inform gået ud fra. Salah har jeg også. Tæt ham her. Send til klub. Så bliver de ikke budt op i pris, dem her alligevel. Er det ikke sådan ret usandsynligt, at de bliver snipet til en helt vildt lav pris? De der inform bliver ikke solgt, men nu prøver jeg lige. Og hvis de bliver solgt, så bliver de solgt. Hvis de ikke gør, så kan ikke sælge dem. Nå. Skal vi ind i klubben en gang. Vi fik Salah. Han gør nok bare helt puk. Sergio Ramos fik vi også. Sterling fik vi. Ham der Casemiro der. Modric fik vi også. Vi fik Pogba, Müller, Alexander Arnold, Verratti. Og så fik vi dem der. Tjek svensker. Altså, skal vi bruge ham der, tror du, eller skal han sælges? Hvad siger vi, chat? Hvem er ham der? Jeg spiller italiensk liga, men vi skal lige til at bruge. Der skulle ikke en bjælde være. Hvem er ham der Mendy, eller som vi snakker om? Ham der fik jo også, men han er også trash, han, ikke? Han selv skulle få en del, kan jeg se. Det er også en franske liga. Tror du, vi kan bruge ham, chat? Der er ikke nogen, der hedder Mendy her. Vi skal forslage, han er så dogwater. Men ham der, jeg kan godt se, han chiller der rimelig hårdt. Hvorfor? Hold op. Det er da ikke så ringe endda. Kan man søge på... Man kan ikke søge på inform, kan man det? Jo, kan man godt det. Hvordan? Søg. Position, værdi. Nå, der. Altså, hvor mange af dem her er fuld? Altså, er der nogen af dem, jeg skal beholde, eller skal, er de bare fuld Huawei, de fleste af dem? Han ser Huawei ud. Han ser også Huawei ud. Nå. Det er bare, de skal bare fikses, dem har jeg godt chat. Altså, ikke nogen af de franske der er noget ved at sælge, eller hvad? Har jeg fået med sig endnu? Det har jeg sgu ikke givet. Fucking lortepacks, mand.